Shall we even think of Victor? Hundred, så det til en ny. Hold on, i et nyt. Det vækkelsen og langt. Hold den aldrig igen og igen. Nu det tid på år, syngende sang. Hurra, der kommer ham. Jeg syg skal møde ham. Og før han kommer, vi kan disse kærlighed. Det vores søster, jeg elsker dig. Det kan du ikke sige nu, det kan jeg. For evig kærlighed, den har halleluja. Kan vi til at jeg er glad. Ha, ha, ha. Oh, the Lord is good. Do you know? Hallelujah. Lord is good next one. Don't fight against each other, but love. Oh, His love, not your love. You have failed so many times. My child, my people, get ready. Hallelujah. Ha ha ha. Ooh.